De seneste måneder har vi set både skyderier og vold i gaderne udført af rocker- og bandegrupperinger. Der er ikke to synspunkter om det. Det er fuldkommen uacceptabelt. Og derfor så har regeringen i dag præsenteret en ny, stor og omfattende bandepakke, som blandt andet går hårdt efter den hårde kerne med strafskærpelser. De kommer til at afsone længere tid af deres fængselsstraffe i fængslerne. Vi sætter mere effektivt ind over for det meget vigtige arbejde, der også skal styrkes, nemlig det forebyggende arbejde, så vi kan undgå, at de her rockere og bande medlemmer får kløerne i vores usikre unge. Færre skal med andre ord ind i miljøerne, og så skal vi have flere ud af miljøerne. Vi styrker arbejdet med at få unge væk fra miljøet. Til alt held, så er der faktisk rigtig mange, som finder ud af, at det ikke bare er et liv med store biler og tykke guldkæder. Det er et liv, der er præget af trusler, ydmygelser og andet, og derfor gerne vil ud, og dem skal vi støtte endnu bedre. Så en massiv indsats, der går målrettet efter den hårde kerne, bedre forebyggelse og bedre hjælp til dem, der gerne vil ud, det er regeringens samlede pakke, som i dag er blevet præsenteret.